step 1. Her har vi så årets idé. Det er simpelthen fyrværkerens tændpind. Og ideen den er blevet til ved, at når jeg er ude og skulle af som fyrværker, så har jeg altid brugt en pind til at forlænge med, i og med at så synes jeg har mere sikkerhed. Og den sikkerhed jeg bruger som professionel fyrværker, den vil jeg gerne koble over til, at almindelige folk de kan bruge nytårsaften, når de skal ud og tænde deres fyrværkeri, så det bliver mere sikkert, og vi kan undgå fyrværkeriskader. Så jeg kan lige prøve at illustrere lidt, hvordan ideen den går ud på, fordi at normalt så man skal tænde sådan et batteri som den der står her, så går du jo ned med en tændstik og foroverbøjer derhen foran et produkt, og så venter man til den er tændt, og der er ildledning også. Og i og med at man sidder der, så skal man jo op, og man skal tilbage igen. Der kan man så måske falde eller et eller andet, ikke også? Så og når jeg er ude og skyde af som fyrværk, så bruger jeg så sådan nogle tændpinde i stedet for. Og det er jo nogle her, de brænder så i 3 minutter jo. Og det vi så har lavet, det er forlængeren til de her tændpinde her. Så sætter den på her. Så tænder man. Tænder du tændpinden. Og så når du så skal ned og tænde batteriet, så står der en god afstand fra batteriet. Så må du tilbage igen. Så har man så tændpinden der, som du kan bruge til at tænde de næste ting, som du så har sat klar i rækken derhen, der skal tændes i. Så det er vores bud på vinderen til årets step 1, det er fyrværkerens tændpind.